Hej og velkommen til 5 minutter, som plejer at handle om noget med ADHD eller autisme, men i dag er det simpelthen så bredt, så det bare handler om den der teenage forældresamarbejdstid. Jeg er med i et team i Greve Kommune, som prøver at lave sådan en tænketank omkring, hvordan kan man styrke den der tid, hvor teenager bliver næsten voksne, og forældre næsten giver slip eller prøver på det. Og forleden dag havde jeg 5 unge mennesker til at sidde og diskutere forskellige spørgsmål i min stue, og jeg siger, at det var en fest. Og faktisk så burde jeg bare have filmet det og vist det her, men det havde jeg ikke lige fået lov til. Men en af de ting, der jeg blev opmærksom på, det er, hvor vidt forskellige teenager de er, og hvordan de har det, og hvordan de opfatter dagen. Der sad alt fra for eksempel et spørgsmål som, når du har gæster, hvordan vil du gerne have dine forældre reagere? Og der var alt fra, de skal overhovedet ikke forstyrre, det er jo mine gæster. Hvis jeg boede selv, ville de jo heller ikke komme rende, når jeg havde gæster. Der. Til at, jamen, hvis jeg har gæster, så mine venner, det bliver mine børn. Det bliver mine forældres børn. Sådan er det bare. De bliver en del af familien. Så jeg kan lige så godt opgive at lukke døren, fordi vi spiser mad, og vi hygger, og vi spiller i stuen, og vi alt muligt. Så der var hver sin side af svaret på, hvordan man ønsker, at forældrene skal reagere, når man har gæster på. Der var også nogen, som sagde, hvis min dør er lukket, så skal mine forældre i hvert fald ikke åbne den. Og andre, der sagde, at min dør er aldrig lukket, fordi de kommer alligevel ind. Så en af de vigtige ting i det samarbejde, der fandt jeg bare ud af kommunikation. Man er simpelthen nødt til at spørge, når du har gæster, hvad kunne du så egentlig bedst tænke dig? Jeg har også prøvet at lave mad og lækker mad, og der var gæster. Teenageren havde gæster i hus, og man spørger, vil I spise med? Ja, det vil de gerne. Så går du ud og tager en mad og går ind og spiser den på værelset, og så står jeg og tænker, det var måske ikke lige det, jeg havde tænkt. Men måske det er okay. Men kommunikationen omkring det. En anden ting, de nævnte, som var virkelig vigtigt, som jeg faktisk helt ærligt aldrig har tænkt på, men som jeg tænker også har stor betydning, når man har med et skrøbeligt sind at gøre, som man kan have, når man har autisme eller ADHD, eller er det hele taget bare er teenager. Og det var, hvordan vi forældre taler os selv ned. En kæmpe øjenåbner for mig at høre, hvordan de unge mennesker egentlig tager det, når der står en mor og siger, jeg er simpelthen så dum. Jeg er simpelthen så... Hvordan kunne jeg lave det? Det var bare så dumt. Det, som en af teenagerne forklarede mig, det var, at det er jo ligesom at sige, hvis du fejler, er du dum. Og hvis man hører det tit, så kan man blive meget bange for at fejle. En anden kommentar, som en af de andre sagde, det var, at det der, at man spørger, hey, skal vi ikke spise en flødebolle? Og mor eller far siger, ej, er du klar over, hvor tyk jeg bliver? Ej, jeg burde virkelig ikke, og ej, jeg kan slet ikke styre det der. Hvordan man faktisk kan putte ind på sin teenagers mindset, at jamen, så er jeg jo også tyk. Fordi de fleste teenager bruger en masse tid på at spejle sig i sine forældre og sige, der ligner jeg i hvert fald min mor, der ligner jeg i hvert fald min far. Så når far og mor taler sig selv ned og siger dumme ting om sig selv, siger grimme ting om sit eget udseende eller sin intelligens eller noget andet, så taler man faktisk det samme ind over ens børn. Og det der er en kæmpe vigtig øjenåbner. Jeg ved jo godt, at hvis man taler det direkte til sit barn, du er simpelthen så dum, du bliver aldrig til noget, så kan det ligge som en mørk sky over det her barn resten af livet. Men jeg har faktisk aldrig været opmærksom på den måde, at hvis man taler det over sig selv foran sine børn, kan det faktisk give nogenlunde nøjagtigt den samme effekt. Den sidste ting, jeg vil tage op i dag, det var dårlig samvittighed. Det er de unge snakkede om, at hvis man som forældre kom til at køre på den dårlige samvittighed, altså har du ikke lyst til at gå med hundene, jeg orker det ikke, mor. Nå, det er også fint. Så gør jeg det selv igen. De der små kommentarer, man siger dem måske oven i købet med et smil, men man tryner lige samvittigheden på de der unge mennesker. Og det avler trods, og det avler en indre vrede, og det avler mere dårlig samvittighed, så er det virkelig også en ting, vi som forældre skal være, teenageforældre, ja, børneforældre, i det hele taget forældre, skal være opmærksom på, at når vi kører dårlig samvittighed ind over vores børn, så er det enormt forstærkende, og ikke på nogen måde motiverende. Det var næsten lige det, jeg kunne nå på 5 minutter. Men så lige en repetition, meget kort. Lad være med at tale dig selv ned, hverken dit udseende intelligens foran dine børn, fordi du trækker dem med ned. Lad være med at køre på den dårlige samvittighed, og masser af kommunikation, så dig og din teenager ved, hvor den anden står henne. Når du har lavet mad, ønsker du så, at de spiser det i stuen sammen med dig? Eller synes du, det er fedt, at de bare tager noget mad ned på værelset? Hvad er dine behov? Hvad er dine ønsker?
og hvilke behov og hvilke ønsker har din teenager. Og det er jo lige meget, om man har diagnoser eller ej. Det er en vigtig dialog at få hjem i sit hjem. Det var lige 5 minutter for mig. Jeg håber, du kunne bruge noget af det.